Nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Men der kommer intet ud, når de bevæger deres slæb, og de har jo ikke noget på negativ. For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil bierne have min auto, for de er så nede med min silo. Og når jeg er færdig med min live show, og 100 kalorier, så det er godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at sige. Det er derfor, jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score tekst, så må daddy heller lade dem nogle tekst. Jeg giver så meget, jeg giver så meget af mig selv for tiden, og hatten den er flået af for længe siden. Jeg synes, at det er alright. Landet er så nede med mig. Nogle gange tænker jeg, siger til os, de vil have en ny video. Men kan tage hvad der med at bo hjem nu. Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden dag. De siger til os, de vil have lidt værst tilbage. Og jeg kigger på dem og siger, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. De siger, det klæder sig blære, så de fleste til landet kan rappe vores vers. Jeg er helt ærlig Jay, helt ærlig Nick. Hvis det ikke kommer fra jer, er det ikke særlig fedt. Så vi stadig på farten, og vi stadig dem, de andre ikke må lege med ligesom Larsen. Nogen kan lide Nick og Jay, andre tænker fuck dem. Men pigerne fortæller mig, jeg har der en Justin. Baby, brug din booty, din dreng er nummer 1 ligesom de gjorde det umuligt og blev ved og holder hele klubben åben efter lukket tid. Og jeg tipsy, men ikke fuld, så put lidt mere Grey Goose i min Red Bull. For vi er så succesfulde, og fik jeg tilføjet, at jeg er ung og single. Jeg har set de fleste klubs, jeg har fået så meget lov. Hvorfor tænker jeg så? Hvis der ikke kommer op i gear, er det Monday værd. Men så hører jeg, hvad folket siger. De siger til os, de har brug for en hit nu. De siger til os, de vil have en ny video. Men kan tage hvad der med at bo hjem nu. Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden dag. De siger til os, de vil have lidt værst tilbage. Og vi kigger på dem og siger, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. Her er endnu en. Her er endnu en. Her er endnu en. Lidt til de cool kids, til dem der var lidt. Her er endnu en. Det er ikke noget problem. Her er endnu en. Lidt til din booty, og til de smukke ben. Smukke ben, endnu en. De siger til os, de har brug for en hit nu. De siger til os, de vil have en ny video. Men kan tage hvad der med at bo hjem nu. Kan vi prøve den her? Kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden dag. De Kan vi siger prøve til den os, her? de vil have lidt værst tilbage. Har vi hørt? Kigger på dem og siger, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en.